Jeg hedder Grete, jeg er 54 år, og jeg bor i Hvidovre. Til daglig arbejder jeg med IT, men min inderste drøm, hånden på hjertet, jeg drømmer selvfølgelig om at blive opdaget. Hvor den vokser! Det startede småt, men nu har den fået format! Det var så stort af Jarl. Han blev rød i kinderne og sådan lidt varm indeni. Jamen, det er også fordi, jeg synes, han er så dejlig. Kan man høre jer? Altid. Du siger bare til. Da vores mor fortalte, at hun ville stille op i Danmark og Talent, tænkte jeg, ja, det kunne du være ret god til, men nej. Er I et par? Sådan musik og sang, ja. Ja. Men ellers ikke. Så der er fri, ja. Han skal være velkommen til at komme til middag, og så kan han få lov til at prøve alt, hvad han har lyst til af, med mors rumlighed i hvert fald. Det er det. Og det fik jeg sagt meget mere forkert, end jeg ville. Jeg mente det ikke, som det blev sagt. I får et stort ja fra mig. Ja fra mig. Ja fra mig. Helt sikkert ja fra mig. Og er det godt? Det er i allerhøjeste grad en drøm, der går i opfyldelse og får lov til at optræde foran hele Danmark. Og jeg håber, tænk, hvis jeg glemmer teksten. Lamborghini, mens jeg lå på Bellevue i min bikini. En lille smule mere entusiasme går under værre. Og lad være. Da han stansede øsen for at tage mig op, kunne jeg se, han var betaget af min krop. Han sagde, træet op i min bil, for døren bænder. Men da jeg løftede benet, fik han røde kinder. Jeg kunne ikke rigtig ramme hullet. Tænk, passagen i kalæschen var for trang. Jeg kunne ikke rigtig ramme hullet. Og så var det, jeg tog tilløb og sprang. Og så landede jeg på sædet lige ved siden af lækre Rolf. Så sagde han, baby, nu skal vi gå ud og spille golf. Da jeg tog ham lidt på lovene, var han mægtig godt tilfreds. Og så drønede vi afsted med 160. Tralalalala, tralalalala. Og så drønede vi afsted med 160. Da jeg sad i vognen, gav han mig et lille klem, mens han viskede, baby, nu skal køllen frem. Og så havde han en af verdens største køller, som jeg måtte skylle ned med et par øller. Jeg er træt af lange forspil, sagde han hardt. Man skal smede, men stjernet, det er varmt. Så lagde han bolden ned og svingede sin kølle vildt og voldsomt rundt i luften som en mølle. Men han kunne af for sig. Jøsses venner, det er jeg ked af. I kan ikke få mere i dag. I må have en anden dag. Jeg er nødt til at løbe. Jeg har en golfaftale. Hej venner. Ej, men altså. Kom med her, Grete. Grete, det går jo ikke på nationaldækkende fjernsyn live en lørdag aften. Altså, jeg har jo lidt alternativ pigmentering, men hvis ikke jeg havde det, så havde jeg været knaldrød i kjolen som den kjole her. Nå, prøv at høre. Skal vi ikke høre, hvad de fire dommer har at sige? Det tror jeg. Jo, lad os få det over. Vi starter med dig, Jarl. Nu har jeg lidt svært med en, der hedder Grete. Og jeg er lidt misundelig på det. Ja, det, så jeg er lidt farvet, men jeg synes, du er betydeligt mere kvindelig. Jeg vil sige, nu kigger jeg lige rundt på nogle børn, der sad med store øjne og tænkte, hvad fanden er der, der foregår deroppe? Men altså, sådan var det i gamle dage. Det var før internettet, der var revyen det frækkeste, man kunne få, faktisk. Altså, det var det bare. Det bliver spændende. Og jeg synes, du udfylder den rolle rigtig, rigtig godt. Altså, fordi
hvis man lukker øjnene og hører efter, så er du sindssygt god til netop den genre der. Ja, jeg vil også sige, det er bare... Jeg vil lige sige til, Peter. Jeg vil sige, jeg ved ikke med dine sønner, om de fortalte om din rummelighed, også på dine egne vegne. Det er nogle raske børn, du har med at sige, at du er meget elskværdig. Jeg vil sige, hold kæft, hvor var det en god historie. Ja. Alle tiders historie. Jeg synes godt, man kunne have afsluttet den på en anden måde. Det er sådan noget, altså, det synes jeg. Og så er der jo masser af rim, man kunne arbejde med, når man kommer ind i bilen, og døren binder. Så kunne man godt have fået fingre. For eksempel, altså, der er alle mulige... Nøj, slap dog af. Der er så mange flotte historier, man kan fortælle. Altså, når vi er jo ikke... Hold nu kæft, når jeg alligevel har den af. Og jeg siger... Peter, der er børn til stede. Jamen, altså, det er jo bare en finger. Hold nu kæft. Jamen, og det er Og jeg vil sige, men jeg synes, du gør det rigtig godt. Det bliver ikke en parodi. Det bliver den ægte vare. Det kunne jeg meget godt lide. En anden afslutning, men ellers så var jeg helt op at køre. I mere end en forstand. Ja, tak. Ja, tak. Prøv at høre, tusind tak for en super fantastisk indlevelsesevne. Det synes jeg var virkelig fedt. Og et klassisk stykke med lummer. Det var lækkert her på sådan en lørdag aften. Jeg drømte lidt om, I var lidt mere samspillet i jeres time. Dig og din pianist. Men ellers har du noget, man faktisk ikke kan købe for penge. Og det er sådan en glæde ved rampelyset. Man kan mærke, at du trives på en scene. Og det kan ikke rigtig trænes. Og ja, som sagt, ikke købes for penge. Og det gør, at jeg slapper af her i min stol. Og det er dejligt. Tak for det. Godt. Prøv her, Grete. Jeg har så meget tid til dig. Jeg synes, det er så grinerende. Jeg har ikke rigtig noget forhold til revy før det her. Og jeg synes bare, du er sådan en fantastisk historiefortæller. Det er sindssygt lummert, ja. Men det er også virkelig, virkelig sjovt. Og jeg synes faktisk ikke, at der var noget i vejen med samspillet. Der var lige på et tidspunkt, hvor den løb lidt. Men det, jeg rigtig godt kan lide ved dig, det er, vi laver alle sammen fejl. Men det, jeg rigtig godt kan lide ved dig, jeg føler mig utrolig tryg i dit nærvær. Så selvom den lige løber lidt, så kan man ikke se det på dit ansigt. Man kan ikke mærke det på dig. Du fanger det, bum, bum, og så er I tilbage igen, hvor alt skal være. Og jeg synes faktisk, at din afslutning var rigtig fed. Fordi jeg tænkte om, så skal vi høre, hvad sker der så? Du ved ikke, og det tør jeg næsten ikke høre, hvad der sker. Men du vil faktisk, gerne høre det. Men jeg vil også gerne. Det har du gerne. Gerne. Men jeg synes faktisk, det var meget fedt, fordi hvis vi skal høre mere, så skal vi sgu videre. Altså, så skal vi stemme der videre. Jeg kan bare... Jamen, jeg kan fandme pissegodt lide dig, Grete. Det kan jeg bare. Altså, jeg kan skide godt lide dig. Ja, ja. Tak, det var fedt. Tak skal jeg have.